Yes. Gustav her. Jeg vil gerne bevise, at når vi har en angrebsligning, som jo lyder således a x i anden plus bx plus c er lige med 0. At når vi har sådan en der, og vi skal finde x-værdien, ikke, at vi så kan gøre det ud fra disse to formler her, nemlig x er lige med minus b divideret med 2a. Det her, det er, hvis vi har en diskriminant på 0. Altså, vi vil have en løsning på vores... altså, der kunne være en løsning på, for hvad x skal være. Og hvis vi har en diskriminant der på 1 og derover, så kan vi bruge den her. Den hedder x er lige med minus b. Og så plus minus kvadratroden af vores diskriminant, altså d, divideret med 2a. Det er de to sætninger, jeg gerne vil bevise her i dag. Og hvis vi lige starter med at skrive ned op igen, altså vores ax i anden plus bx plus c er lige med 0, så vil jeg starte med at gange med 4a på hver side. Så den kommer til at hedde 4a gange a x i anden plus b plus 4a gange bx plus 4a c er lige med 0 gange 4ac. Kan man se det? Ej, det er fandme småt der. Håber jeg skulle over. Nå, så har vi det der. Og det kan vi så lige reducere til, det her det er 2ax i anden plus 4a. Det kan vi gøre noget ved. 4a gange bx plus 4ac er lige med 0. Det vi så vil gøre nu vil vi så minus med 4ac, altså det vi har her. Så nu vil det så komme til at hedde parentes 2ax i anden plus 4a gange bx er lige med 0 minus 4ac. Altså vil den bare være 4ac her. Yes. Og det vi så også kan, vi kan lægge b2 til. Ergo vil den komme til at hedde 2ax i anden plus 4a gange bx plus b plus, ja, vi kan lægge b i anden, hedder det, lige med b i anden minus 4ac. Super. Og det herovre kan vi så omskrive til en, til en kvadratsætning, eller til første kvadratsætning. Så den vi kommer til at hedde altså 2ax plus b parentes i anden, det vil så være lige med det her b i anden minus 4ac. Fed. Yes. Og
det her, nu er jeg lige hurtig her, bang. Så det vi har her, det kalder vi for D, altså diskriminanten, den her oppe. Super. Og så kan vi ligesom se, at nu kan jeg så ligesom bevise, hvorfor. Nu kan jeg så ligesom bevise, at hvorfor, hvis vi har hvis vi nu havde et diskriminant, der var minus, hvorfor det ikke vil give nogen mening. Det er jo fordi, at når du har to, selv hvis de her to tal herinde i parentesen, de vil være negative, og de bliver så ganget med sig, og de bliver så ganget med sig selv, altså selv hvis parentesen har negativ, hedder det, og det bliver ganget med sig selv, fordi negativ gange negativ med plus. Ergo vil der ikke være nogen løsning på, derfor kan diskriminanten ikke være negativ, og derfor vil jeg slet ikke kunne få de to tal herinde i diskriminanten. Og så for at bevise de her to heroppe, bang, kan vi lige prøve at skrive det her op igen, parentes 2ax plus b i anden er 9 med D. Fed. Så kan vi så sige, når det her er anden, så 2ax plus b, det vil så være 9 med kvadratroden af D. Yes. Og så kan vi så sige og så se her, har vi 2ax. Så kan vi sige minus b. Nu kommer til at hedde 2ax er lige med minus b plus minus kvadratrod d. Plus minus kvadratrod d. Har vi de her 2a her. Så her står der 2a gange x. Og så vil vi så sige så dividerer vi så med 2a, eller med 2a på hver side. Så nu står der bare x er lige med minus b plus minus kvadratrod d er lige med 2a. Fed. Og den vi så har der, den ligner jo ret meget den her oppe. Og det gør de, fordi de er jo faktisk ens. Så nu har jeg faktisk bevist den her, at det passer. Har vi så den her, med hvis diskriminanten er 0, at vi så får en løsning. Og det er jo så fordi, her vil d jo så ligesom også være 0. Og kvadratroden af 0 er jo 0. Og dermed er det jo fuldstændig ligegyldigt, om vi plusser eller om vi minuser minus b med roden her. Altså derfor vil der ligesom være en løsning. Yes. Så vil vi faktisk bevise de to heroppe, nemlig x er lige med minus b divideret med 2a, og x er lige med minus b plus minus rod d, eller kvadratroden af d divideret med 2a. Det er så bevist. Altså nu har vi fuldt styr på, hvad vi gør, når vi skal løse en kvadratsætning. Fed.